Hey YouTube, velkommen til den her episode af... jeg græder mig, når jeg siger det, eller så... Så Ticket. Det er det Power Flux, ja, vi spiller i dag. Hvad spiller vi? Vi spiller Ticket, som jeg har sagt to gange nu. Ja, så har vi spændt det. Det er sådan, det synes jeg, det er. Men i den her episode skulle vi gerne få bygget noget af det her færdigt, og vi skulle også ud og finde nogle rubber trees. Wow, stop Minecraft. Stop that Minecraft. Ej. Altså. Nå, så har vi da lidt tentoricane for ham. Vent, vi kunne måske lige kigge, hvad en generator den kræver. Er det ikke? Jo, den her. RE-batteri. Batteri. Kårkabel og tænde og redstone. Jamen, så skal vi jo bruge en bat-box. Ikke en bat-bat-bat-bat-box. Fatbox. Jamen det er jo ligesom dem vi skal bruge, ikke? Battery box, er det ikke dem man bruger til at charge dem op? Det finder vi skud af på en eller anden måde. Stone battle axe. It looks sweet. For helvede, det går langsomt. It was better. Oh fuck, Minecraft. Don't do this to me. Yeah. Oh, vi kan godt bruge noget rock wood. Noget lock. Lock it. Don't do that to me. Vi har ikke forfærdeligt meget plads. Men vi skal bare finde noget rubber trees. Rubber trees. So we can get some rubber. Kan vi egentlig bare stå med hjælp? But I don't want to. It's my wolf. Ja, vi bliver nok nødt til snart sætte den på normal eller sådan. Fordi at vi skal bruge boner til træerne, hvis de skal vokse lidt hurtigere. Jeg skal lige have et bad. Ja. Jeg har set, hvor sejt det. Olie. Det tror jeg måske lige at sætte et waypoint ved. Hvordan er going to die? Lige oven i olien. Waypoint. Oil. Og den skal selvfølgelig være sort. Sådan der. Jagten på rubber trees. That can be a good name to this.
Yes, I think I will call it that. Jagten på rubber trees. They will never be found. Somewhere else, just in your backyard. Oh my god. Eller chest upgrade, det gad jeg fandme også gerne vide, hvordan man gjorde. Så skal vi totalt have krystalkiste. Overall. Det er irriterende, at man ikke kan se herinde, hvad de gør. Altså tingene. Hvis du nu gerne vil se, om en badbox den lader ting op, så skal man ind og finde den på YouTube. Altså. Men vi behøver jo ikke en badbox test. Jo, det behøves det. Det behøves det. Fordi at vi skal lade det der batteri op, så vi kan få nogle solceller, eller hvad fanden det nu var, vi skal have. En bjørn, en bjørn, en bjørn. Okay, det er bare en ko. Og en grinning af slagsen. Var der lige sandstone? What the fuck am I doing? Det er bare sådan noget, at man ikke kan condense rubber. Det er så fucking nederen. Så havde vi bare lavet en condense, bare condensede all shit, man. Yes. But if you need a friendly, yes. Okay, det var bare lige applaus. If you need a friendly, det er så irriterende, at Robert Trace, de er så epic i det her spil, altså. Man skal virkelig bruge dem. Jeg ligger en sidde ikke i pikken. De er pisse irriterende at finde. Han sidder gerne sidder og kigger på mig, og så bare sidder og griner, altså. Fuck dig, altså. Puh. I think maybe I can make my walls of this marble. I think. But I have a lot of them. Yes, I have. Kan jeg ikke bare få det fucking rubber tree, altså? Så kan jeg endte den her episode, altså, og så kan vi se videre næste gang. Oh my god. Nå, har du et lille æg til mig? Ej, nu begynder det altså at blive mørkt. Jeg tror faktisk næsten det her. I think my tree is the end. I think my tree is the end.
You can just take it like this. Like this, you bitch. Not in the nærhed. Piss. You can try next week. That is too much. Five, 16. Oh my god. Okay, YouTube, jeg finder sgu et træ, imens I ikke er væk. Okay? Så ses YouTube i næste episode af Ticket. Farvel.